Men Peter, I vinder 4-2 over Hertha Berlin i Baltic Sea Cup i dag. Hvad var det for en kamp at spille? Jamen, først og fremmest synes jeg, det var en rigtig god kamp. De kom med et godt hold og gav en god kamp. Vi vidste, at det ville blive en hård kamp, så vi kom også selv med en masse energi. Og de her kampe er jo lavet for at få en masse kamptræning for os, der ikke har spillet helt så meget. Og det synes jeg, vi fik i dag, så alt i alt en rigtig god kamp. Du lå selv ind centralt og var rigtig meget involveret i alt, hvad der nærmest skete for Brøndby. Hvordan synes du selv, det gik? Jamen, det er jo en plads, som jeg ikke har spillet så meget. Og Jesper sagde til mig i går, at jeg ville spille på midtbanen. Og jeg tænkte, at det var en fed udfordring at prøve at spille en anden position, hvor du måske kan opstå nogle lidt andre situationer. Så jeg synes, det gik udmærket. Klart, nogle ting, jeg skal også forbedre, hvis jeg skal spille mere på den position. Men alt i alt synes jeg, det gik udmærket. Og få scoret en god kasse, det er jo ikke skidt. Nej, det er jo altid en bonus at kunne hjælpe holdet med et mål. Men de var også, altså Hertha spiller også på et højt niveau på bolden. Så altså, hvordan var det i træningsmæssigt også at få noget ud af det? Jo, men altså som jeg sagde tidligere, så kom de med et godt hold. De spiller rigtig godt, og vi havde heller ikke helt styr på dem defensivt i alle 90 minutter, og det var også cadeau til dem. Så vi fik også løbet en del, og det var også god træning i sådan en træningskamp. Tak for det, Peter. Det var sådan lidt.